og skubber til folk og spørger, om de vil slås. Det lyder selvfølgelig fint sigtet for lov om reducerende stoffer. Kan du komme op selv? Nej. Det var du her. Er du faldet eller hvad? Nej. Hvordan er det så sket? Det ved jeg ikke. Polisstationen. Fredag 23.00 på TV8.